Velkommen til Danmarks eneste, fedeste og uden tvivl bedste podcast om professionel wrestling. Og vi sidder jo her i sommervarmen i dag og optager, det er jo nærmest 30 grader udenfor. Og det er jo tiden, hvor man kan sige, Danmark står lidt stille, men wrestling står på ingen måde stille i samfundet. Hverken her eller i udlandet. Og det er jo derfor, vi sidder her, Kim. Så er der sket noget siden sidste uge inden for wrestling for dit vedkommende? Jamen, der er faktisk sket det, at jeg bare så en mail fra WWE på vores Dansk Pro Wrestling mail, med at de gerne vil lease nogle klip, de åbenbart mener, vi har. Så jeg vil finde ud af, hvad det helt nøjagtigt er. Så det kunne være, der kom et eller andet på. Men jeg har ikke fundet ud af, hvem helt nøjagtigt er, at de vil have det af. Det har de ikke svaret mig på endnu. Er der noget, de vil have, men, du skal pille af, eller hvordan er det? Eller? Nej, de vil gerne lease noget materiale, vi åbenbart har. Okay, også er det noget, de vil bruge. Altså, jeg har prøvet det en gang før, hvor med Page, der bad de om noget materiale fra os en gang. Så altså, jeg har prøvet det før. Okay. Så jamen, det er ikke sådan, det er helt, du ved, altså man tænker, nej, det er ikke rigtigt sådan. Jeg har ikke tjekket personen om det passer, men altså det, men altså det ligner, altså det minder mig, altså det er ikke sådan, du ved, det er heller ikke sådan, de vil heller ikke have penge eller have noget eller sådan, altså de spørger om der er mulighed for at de kan lise noget af, så bla bla bla, så det må jeg jo lige se. Sidst der fik jeg da ingen penge for det, så hvis jeg kan få penge for det den her gang, så det er jo meget godt. Jamen det ville da være perfekt. Det kunne være, at vi bare mere skulle sørge for, at vi kunne få dem til at nævne vores podcast i stedet for. Ja, eller det kan godt være, at jeg begynder at ærge mig over, at jeg ikke har fint så meget de sidste par år. Det kan godt være. Det må vi jo se. Det kan jo være det her, det kan være din sidste mulighed, Kim, at stige mod tænderne inden for professionel wrestling. Ah, jeg er ret sikker på, at det ikke er noget med mig, de vil have. Jeg tænker, det er måske en af dem, de har, eller måske en eller anden, hvad ved jeg, der kunne være på vej, eller et eller andet sådan noget, der måske har været ind over. Altså, det må være sådan et eller andet. Ja. Altså sidst der fik jeg i hvert fald at vide, at det var på grund af Page, det var noget, hvad de skulle bruge, hvis de skulle bruge nogle billeder fra, du ved, Europa, altså fra hvad hun havde lavet der og sådan noget. Fordi ja, der var masser fra England, men det var jo ikke ret dårlig kvalitet, og vi havde en enkelt kamp med hende i god kvalitet. Så. Okay, så. Men altså, jeg må indrømme, jeg har aldrig set noget af det, men altså, de fik det i hvert fald tilsendt. Så. Og det var Page selv, der havde sagt, at vi havde den kamp, så det var ikke bare sådan, hun bare gav dem materiale, hun sagde faktisk, at de skulle kontakte os for det at vide, så det var rimelig cool. Det er da super spændende, at der sker noget i den retning. Det er jo altid rart, at man kan sige, at man på en eller anden måde har været med til at få nogle spirende talenter frem, helt frem i bussen, kan man ja, sige. Ja, helt sikkert. Jeg sad bare lige med en tanke, og det var en, der lige faldt mig ind sådan her på falderevet, indtil jeg også skal fortælle lidt om wrestling. Det var, at jeg sad og tænkte på, om det var fordi, de havde svært ved at finde. De havde tænkt sig, at de ville hjælpe Ric Flair. Han har jo sin last såkaldte match her 1. august. Så det kunne godt være, at de manglede en, der ligesom kunne bide skære med Ric Flair. Det var bare min tanke, Kim. Det er jo ikke rigtigt, det var Davi, der arrangerer det jo. Det var hans svigersøn, der arrangerer det. Ja, det ved jeg godt, men efterhånden så er de jo begyndt at arbejde lidt på kryds og tværs. Ja, så ja. Det kunne jo godt have været, men det bliver ikke den her gang, Kim, fordi jeg har lige set, han partner op med Andrade El Idolo, hans gode gamle svigersøn, mod Jay Lethal og Double J Jeff Jarrett. Jeg havde det lidt på fornemmelsen med Jeff Jarrett, fordi nu hører jeg hans podcast, og han blev ikke sådan. Og han blev ved med at sige, jamen, du ved, han har jo fået job ved WWE, og du ved, han blev ved med at sige, jamen, han var med i det her, og det var han inden, og det var han der til ligesom at gennemføre. Så jeg tænkte, han må nok have en god rolle siden han. Vi blev ved med at nævne det her hele tiden. Så lige jeg har forstået, at Jeff Jarrett har booket hele kartet, faktisk. Spændende. Det er også det er interessant kart, og det er jo også en af de ting, vi har snakket om, vi helt sikkert vil kig nærmere på det show, når vi engang kommer der til, fordi det er jo altid spændende med Ric Flair. Han er jo en showman uden lige. Ja, helt sikkert. Ja, så jeg også lige, at Jeff Jarrett skulle være med i SummerSlam tag team teamkampen, hvad hedder det, som special guest referee. Så han er der lige kommet frem her på det. Ja, han har fået sin lille revival. Det bliver også spændende at se, hvad for en rolle han får der. Kim, lad os komme lidt videre, kan man sige, fordi nu er det egentlig normalt min tur til at fortælle kort om, hvad der er sket inden for wrestling. Men jeg synes egentlig bare, vi skal tage fat i, hvad der sådan er generelt sket i Wrestling Danmark her inden for den seneste uge.
Og der har vi jo haft et udendørs show fra den nye hotte promotion, Nordic Elite Wrestling, der show kaldt Heatwave, der blev afholdt i lørdags inde i centralt i København på noget, der hedder Onkel Dannys Plads. Det var egentlig deres første udendørs show, og det blev egentlig kombineret med dødsmetal i form af et band, der hedder Arch Angel. Og der var faktisk tæt på 300 tilskuere, hvilket var en rekord for den her promotion. Og det var jo egentlig ret imponeret her midt i sommerferien, hvor mange af os er optaget af at drikke kølige drinks ved poolen og andet. Og man kan sige, at de havde et rigtig, rigtig fint, godt mix af internationale og danske wrestlere. Men der er også noget om, at du har snakket med nogen, der har været inde og se showet, Kim. Og hvad sagde de om det show egentlig? Deres oplevelse af det? Jamen, de sagde lidt, at altså, det, der gik igennem begge to, det var sådan set, at Carlos og Roberts kamp var super god. Så Simes mod, hedder han Lobo, er det ikke sådan, han jo, kalder sig? Jo, lige præcis. Ja, den skulle have været god. Men resten var sådan lidt mere, det var sådan, okay. Sådan set det. Jeg er sådan, som fik ud af den. Ja. Igen, jeg har ikke set noget af det selv, så jeg kan ikke rigtig sige, om det er rigtigt. Men altså, det er, når to mennesker ud af to siger stort set det samme, så må der jo nok være lidt om det, går ud fra. Ja, ja, absolut. Men det er jo også det, altså man kan jo sige, de er jo også nye, den her promotion, og skal være gode til at få bygget et ordentligt kart op. Og det er jo begrænset, hvad der er, kan man sige, af mulighederne at vælge mellem, når det ja, kommer til dansk wrestler. Og så fik jeg jo at vide, at din nye yndlingswrestler, der han fik, var det smadret hans øjenbryn eller et eller andet. Jamen, det er rigtigt. Men jeg synes lige, vi skal gå igennem kortet for showet, ikke? Og den første kamp på showet, det var The Soldier of Fortune, Hunyadi Tamas mod The Strangler, som er en karakter, der nærmest ligner en blanding mellem Jack the Ripper og en et eller andet, jeg ved ikke helt, hvad man skal betegne det som. Og den tager Tamas rimelig sikkert. Og så var der en kvindekamp, og det er jo noget af det, jeg også synes, der er vigtigt, at der kommer flere af de her kampe. Det var så desværre ikke med en dansk deltagelse, det var Jessica Love og Eva Kolaski, hvor Jessica Love vinder. Og så er jo min nye, som du kalder ham, yndlingswrestler, eller hvad man kan kalde det, men i hvert fald et af de spirende talenter med en ganske, ganske fin fysik. Det er Emilian Lewis, og han har fået en manager med, Preben P. Plovmand. Og han, Preben P. Plovmand, han er jo en rigtig interessant, kan man sige, personlighed, fordi det var en af de første managers, vi har set i lang tid i dansk wrestling. En type, det var, som... Det var i hvert fald nogle geniale videoer, jeg så i hvert fald en eller to med ham, tror jeg faktisk. Ja. De lavede op inden det. De var ret sjove. Ja, de var rigtig, rigtig gode. Det synes jeg virkelig var godt sat op, det her, hvordan de fik bygget ham op, og den måde, han kom lidt ind på. Og nu var jeg så heldig at have fået set showet også. Der var nogen, der var søde at sende mig en optagelse. Det eneste, jeg manglede lidt for ham, men det var nok også, fordi han er ny, det var lidt mere interaktion, lidt mere deltagelse i selve kampen. Blandede sig lidt mere, lidt mere interference, som vi jo kender fra mange af de kampe, vi ser af international karakter. Men det er også klart, hvis han er forholdsvis ny, så skal han måske også lige finde sin plads. Var han manager for Emil, siger du? Ja. Ja, men det er jo klart, han er også ny, og hans manager er ny, så skal de have det her til at fungere. Det kræver faktisk rigtig meget at få en manager involveret i en kamp. Altså der skal man lige have lidt samarbejde, inden man kan få det rigtigt til at køre, synes jeg. Jamen, det er rigtigt. Det er rigtigt. Men jeg har i hvert fald nogle forventninger fremadrettet til, at det kan blive rigtig spændende med Emilian Lewis. Og han tog kampen med et finishing move. Jeg fik logget ud af ham, hvad han kaldte det. Han kalder det The High End. Og så den næste kamp, det var så den, du var inde på, Lobo mod Saim, som var en table match. Hvor det var, der har været bygget op til den længe, de har flere kampe nu, og man kunne virkelig se, Saim vinder den ved at banke Lobo igennem bordet. Man kan virkelig se, Saim, han er ekstremt god til at få publikum over. De er så meget over på ham, og fuldstændig, det var klart der, hvor jeg synes, man følte det klart største pop, da han kom ind. Og jamen, så det tror jeg gerne. Altså, de gange, jeg har set Saim på gange her, der har han altså virkelig været, altså, der kan man også se, at han forbedrer sig rigtig, rigtig meget. Og igen, hans gear er forbedret rigtig meget. Altså, det, han kan jo rent faktisk gå fra at være en wrestler og ligne en wrestler. Altså, så det er jo stor fremskridt. Jamen, det synes jeg. Jeg synes, han er en af dem, der virkelig har taget kæmpe store skridt. Og som om han har fået lidt mere, fornemmer jeg, kreativ frihed i forhold til at få skabt den rigtige karakter for ham i NEW.
nok også det, men også lidt, man lærer, altså, man lærer også sig selv bedre at kende, ikke? Altså, når man har lavet nogle wrestling. Man skal også lige finde ud af, hvad der fungerer til ens karakter og sådan noget, ikke? Altså, det tager lidt tid at finde ud af sådan nogle ting. Og folk tror tit, jamen, det er bare lige at gå ind og så bla bla bla. Men, altså, det tager bare tid at finde ud af. Og det kan jeg sagtens være et eller andet, altså, hvad ved jeg, han har tænkt i starten, jamen, folk vil gerne se mig gøre det og det, og så folk overhovedet ikke gider at se ham gøre det, ikke? Altså, så skal man til at ud og tænke og finde på nye ting, jo. Sådan er det bare. Det er i hvert fald en, der også bliver spændende at følge, kan man sige, gående fremadrettet. Så havde vi det berømte tag team, de absolut bedste mod Party of Power. Og det er jo Lunico og Pete Phoenix mod Wiggen og Benny Bacchus. Og der kan man sige igen, den bølger lidt frem og tilbage. Og igen, Lunico laver sit finishing move, som er en, man kan sige i hvert fald, han var pænt inspireret af Christian Cage. Og laver en kill switch og vinder kampen. Og så kommer vi jo til main eventen, Robert Starr mod Carlos Zamora. Og det er jo igen en fantastisk kamp, og der må man bare sige igen, for hver gang jeg ser ham, bliver jeg mere og mere imponeret af Robert Starr. Han kan altså virkelig levere, hver gang han går i ringen, synes jeg. Ja, altså jeg har kun set en dårlig kamp med ham, ud af hvad, 4-5 stykker, så altså, det er en nice statistik. Og Carlos er med sit nye The Carlos Lock choker Robert Starr ud og beholder bæltet. Men det, der så sker efter... Det er jo heller ikke den store overraskelse, tror jeg, trods alt. Det tror jeg heller ikke, det er. Men alligevel igen, jeg synes, det er godt, at Carlos, efter det vi også snakker om i et af de tidligere afsnit, Kim, at han har fået den del med os. Altså han har fået et, kan man sige, et submission hold med i sit, kan man sige, repertoire af wrestling. Ja, det er jo mest mening, når man nu også ved, at han har været MMA-kæmper for os. Altså, hvorfor skulle han så ikke udnytte det, han nu kan? Det må man sige, han i den grad begyndt. Men det, der så sker efter kampen, kan man sige, da den er slut, så dukker de to absolut bedste op igen. Pete Phoenix og den nordiske alfa, Lunico. Og det ender så med, at Carlos han udfordrer Lunico til en last man standing match den 3. september, som bliver inde i basement i København. Det bliver jo rigtig, rigtig spændende at se, hvordan de får den kamp sat op. Fordi det er jo en helt, helt anden type af match, end det vi har set hidtil fra Nordic Elite Wrestling. Det er i hvert fald en kamp, jeg glæder mig rigtig, rigtig meget til. Og det er en svær kamp at lave, fordi folk skal ligesom være med i det her og forstå det. Præcis. Og det er jo derfor, jeg synes, kampen bliver interessant, netop fordi det kommer til at stille nogle krav og nogle forventninger til de to wrestlere, der skal deltage i den her. Men, ja, det kommer til at køre. Og det, jeg ved jo fra tidligere, at de har lavet nogle vilde ting, også dengang de var i CCW, også hvor de havde en match inde i København, hvor at Lunico bliver smidt ned et par meter ned over plateau, de kæmper på, og ned i en spånplade. Så det, jeg har forventninger til, at de kan få lavet en rigtig, rigtig fed match. Men så er der jo også en anden promotion, der har et show her i løbet, kan man sige, faktisk den her uge. Og det er jo noget, du var lidt inde på, Kim, fordi der fandt du ud af, at en af dine wrestlere ikke kunne deltage i træning på torsdag. Og det er jo Body Slam, der har et show i Skagen. Lige præcis. Det bliver jo også spændende at se, hvad det bringer med sig. Der skal Carlos jo sikkert også op og forsvare sit Body Slam Championship-bælte. Det er i hvert fald et anderledes klientel, vil jeg sige, Skagen på den her tid over. Så jeg er lidt spændt på at se, hvordan det går over. Men ja. Ja, jamen, det er jo det igen. Det er stille og ud fra, at det er noget udendørs et eller andet. Det er næsten noget mærkeligt andet. Og det er jo det, som du siger. Det stiller jo nogle helt andre krav, både til wrestlerne og til showet og opsætning, for ligesom at få de reaktioner fra publikum, der er så utrolig vigtige. Ja, jeg kunne forestille mig sådan et sted, der det er nok noget mere noget underholdning, de skal køre på, end du ved en eller anden, ikke? Og catch-a-catch-can wrestling match, så vil de nok tæde og kede sig ret til kraftigt. Så. Ja, jamen, det. Det tror jeg, du var fuldstændig ret i. Men Kim, vi kan jo, jeg synes, vi skal se at komme videre i teksten for det her afsnit, fordi det bliver jo et rigtig spændende afsnit. Jeg har glædet mig til at have den her snak med dig igen, for det er jo en snak, vi faktisk har haft en gang før for et godt stykke tid siden. Ideen til det her afsnit blev affødt lidt af vores seneste afsnit omkring blod, sved og springskaller. Og der fortalte vi jo en historie fra 2007 og frem efter. Men det, der er interessant, det er at vide lidt om historien før, fordi der er jo sket en masse ting og en masse spændende ting, du har at fortælle på hjertet omkring det.
Så jeg synes egentlig, du skal tage os tilbage til da det hele startede, altså din første skridt mod professionel wrestling. Jamen, altså min første skridt, det var jo sådan set min far, hvad skal man sige, for hans skyld, eller ting han har fortalt mig, det var jo, at han havde bare selv været med i en wrestlingkamp i Tyskland. Altså helt tilbage, hvad snakker vi jo nok, 60'erne, eller sådan noget, slut, start 60'erne måske, endda, sådan et karneval nede i Tyskland, ja. Hvor han var på brydetur med hans brydeklub, Skovbakken i Aarhus faktisk. Og så er de jo så, nu er de jo, det jo ikke så tit, man kom til Tyskland dengang jo. Så de brugte jo ligesom weekenden dernede, og så var der det her store, Tivoli karneval, hvad kalder man det sådan noget der, ikke? Ja. Og så var der en stor, stærk mand, der stod og udfordrede alle folk der, og sagde, jamen klarer du, jeg tror det var 3 eller 5 minutter, det kan jeg ikke huske, ja. Sådan noget den stil. Med ham, så vandt man 100 D-mark, og der tænkte min far jo straks, 100 D-mark, det var rimelig godt dengang, ikke? Så han tog mod den her udfordring. Og klart den her tidsgræns. Og som min far siger, det eneste, han gjorde, det var sådan set bare at løbe rundt. Og så fordi han jo kunne bryde, så hvis han fik lidt fattigere, så kunne han så selv lige få sig smuttet fri og løbe lidt rundt. Og, altså, han sagde, det var ikke noget kønt eller noget, og der var ikke noget aftalt. Men altså, han fik de 100 D-mark, så man kan sige, jeg er jo nærmest anden generations wrestler. Ja. Man kan jo sige, at wrestlingblodet løber i dine årer, Kim. Ja, det kan man næsten sige, ikke? Og det var jo min far, der sagde sådan lidt til mig, at jeg skulle tage og se det på tv i sin tid. Okay. Han har så nok fortrudt det lidt, fordi han synes måske, at jeg gik lidt for meget op i wrestling i forhold til min brydning nogle gange. Men sådan er det jo. Ja, ja. Men Kim, de der 100 D-mark i Tyskland, hvordan blev de brugt? Blev de brugt til noget, eller røg de i en sparegris, eller hvad gjorde de? Jeg er sikker på, at han havde ikke en ryd, da han kom hjem, fordi de havde taget hele brydeholdet med på byture. Og jeg vil ikke sige de fleste, men nogle stykker skulle i hvert fald have taget ud af fængslet morgenen efter, inden de kunne komme hjem alle sammen. Så det har nok været en rimelig god tur, kunne jeg forestille mig. Den lyder til at have været ret våd, at de der D-mark, de er blevet brugt til noget det alkohol. Tror jeg, ja. Lige præcis. Men Kim, nu snakker du lidt her om din far, og han guidede dig hen mod wrestling. Men der må også ligesom have været et punkt, hvor du sagde, okay, det var her wrestling ligesom startede for mig. Jamen altså, den første kamp, og jeg er faktisk 99,9% sikker på, at det er helt rigtigt, det er, at den første kamp, jeg ser, det er sammen med min far, inde i Aarhus, i Vestervang, hvor vi boede, slår vi op på Sky, og den første kamp, jeg ser, det er Coco Beware mod Jimmy Jack Funk, sådan en anden superstars of wrestling. Spændende. Og jeg kan huske, jamen det var egentlig bare en jobberkamp, altså, hvor Coco Beware går over. Men altså, jeg kan huske, han laver et fedt dropkick, og så laver han den her Brainbuster, eller Ghostbuster, tror jeg faktisk, Coco kaldte den, hvor han løfter ham op i et suplex, og så bare, du ved, rykker ham lige ned på hovedet. Præcis. Og igen, jamen når man ikke har set det før, så tænker man jo, hvordan Søren gør han det, ikke? Altså uden at, du ved, for mig, der lander han jo lige på hovedet, ikke? Jo, præcis. Og der tænkte jeg bare, det skal jeg se noget mere af det der. Så det er jo den en eller anden mærkelig kamp, som sådan, hvis jeg så den i dag, ville jeg jo sikkert sidde og tænke, det var lidt kedeligt, ikke? Men altså, men den fangede altså mig. Og så tror jeg nærmest, jeg har set wrestling lige siden. Det vil jeg også tro, i hvert fald, siden vi sidder her, kan man sige, mange ja, år. Ja, lige præcis, efter. Lige præcis. Det var noget med, det var men helt dengang, tilbage. Der så jeg det rigtig meget, der så jeg alt. Alt. Og jeg var jo så heldig dengang, at der sendte de det jo for 2 år gangen. Så du ved, en gang om ugen, så kunne man se det, der var et år gammel. En anden dag kunne man se det, der var helt nyt. Så det var ret fedt. Men Kim, nu, det er jo en ting, det var helt tilbage i 86, så der var vi jo, kan man sige, stadigvæk nogle unge knægte på det tidspunkt. Det må man sige. Da du så den kamp. Men hvad skete der derefter? Hvordan kom du sådan ligesom i gang med din karriere inden for wrestling? Jamen, og hvordan kom du i kontakt med andre? Ja, lige præcis. Altså, jeg købte wrestlingblade. Ja. Wrestler og Pro Wrestling Illustrated og sådan noget, ned i en blade kiosk ind i Aarhus. Til temmelig mange penge, vil jeg så lige hilse at sige. Men altså, det var jo ligesom det, man gjorde for dyr. Man ville jo gerne følge med, og jeg fandt jo også ud af, at der var mange, mange forskellige wrestlere på den måde. Og der lige pludselig lå der en sæde nede i et af dem, hvor der stod, ja, jeg kan ikke huske nøjagtigt, hvad der stod, men der stod et eller andet, du ved,
Jeg interesserer mig også for wrestling. Kontakt mig, hvis du kunne tænke dig at være med til at lave noget wrestling. Og så stod der navn, og der stod Peter. Telefonnummer højst sandsynligt går jeg ud fra, ikke? Og jeg tænkte, nå ja, det kunne sgu egentlig være meget sjovt, fordi altså jeg havde faktisk en del i min klasse, der jeg så wrestling med, da jeg gik i skole, men du ved, på det her tidspunkt, der er jeg ligesom kommet ud af skolen, og så, du ved, så mødes man måske ikke lige så meget, og sidder ikke og ser det, sådan noget der. Så jeg tænkte, det kunne egentlig være meget fedt, hvis der var nogle andre, der også interesserede sig for wrestling og mig, ikke? Fordi altså, det kan jo lige så godt blive enige om selv, at dengang, der var jo heller ikke sindssygt mange, der sad så wrestling. Nej, det var det i hvert fald. Nej, det var det ikke. Så jeg ringte jo til Peter, så sagde jeg, jamen, nej Peter, jeg hedder Kim, eller har jeg jo sikkert sagt, jeg kunne godt tænke mig at prøve. Og så siger han jo så, jamen, I lærer wrestling, og det har de gjort i lang tid, så jeg tænkte, nå fedt, jamen, så kan jeg jo komme ind og lære lidt hen med dem. Og det viser så, at det var Peter, der kom til at hedde Judgment Night i hans wrestlingkampe, og den anden hed Christian, og han kom så til at hedde Tank, da han blev wrestler, så... Spændende. Så det er jo... Ja, lige præcis. Hvor trænede du så ja, hen og alt det der? Fordi... Jamen, det var så lidt spøjst, fordi jeg havde... Jamen, det gør de fleste jo nok. Jamen, altså, når man, altså jeg var jo bryder, ikke? Så jeg var jo vant til mig. Jamen, så jeg havde regnet med, at der var nogle madrasser, eller du ved, lokale, vi lavede det. Men det viste sig, at det var nede i Peters cykelkælder, der hvor han boede, der havde de sådan en anden... jeg kan ikke engang huske, hvad madras det var. Altså, jeg går ud fra, at der har været en madras i hvert fald. Ikke? Og så jeg vil ikke engang sige, at vi lavede wrestling. Vi lejede wrestling. Okay. Og da jeg lige var nogle år ældre end dem, så må jeg nok indrømme, at jeg sad godt nok og tænkte, fuck, det der, det gør jeg altså ikke. Det er fandme pinligt, når folk kom gående forbi med deres cykler dernede på cykelkælderen. Ikke? Hopper vi rundt der på en madras, og jeg lavede til loftet, vi kunne knap nok kaste rundt med hinanden. Ja, ja. Præcis. Altså, det var sgu lidt halvpinligt. Det synes jeg i hvert fald. Okay. Men altså igen, det var det eneste wrestling, jeg kunne lave, ikke? Og med nogen, der rent faktisk kunne lide wrestling. Fordi altså, ja. Til brydning, der lukkede jeg tit nogle af de andre brydere til at lige, jamen prøv lige at komme herover, jeg skal lige prøve at lave det her på dig, eller det er ikke lige stille, så kommer jeg hoppen, eller et eller andet, ikke? Jo. Men altså, det er lidt sjovere, når det er nogen, der faktisk ved lidt om, hvad man laver, ikke? Så det gjorde vi et lille stykke tid. Så finder vi så heldigvis, så har Tank så en far, der hedder Tage, som så starter et ungdomsskolehold på Katrinebergskolen. Og det var faktisk der var med i sidste afsnit også, for blodet sved og springskaller, så det kørte rigtig mange år, det her hold. Hello. Og er vel egentlig skylden til, at ja, der overhovedet er noget wrestling i Danmark, fordi havde ikke haft det hold, så havde nok ikke været nogen wrestler. Tage Vester, han skal nok have en del af æren for, at der er noget wrestling i Danmark. Jamen, uden jeg egentlig tror, han har nogen idé om, egentlig, udover hans egen søn Tage, selvfølgelig. At han har gjort lidt for det, så har han faktisk gjort rigtig meget for, ja, at vi kunne træne. Jamen det er jo også så vigtigt, kan man sige, ikke? Ja, jo, lige præcis. Så det er simpelthen sådan, det udviklede sig. Og så på et tidspunkt, da vi, jeg tror vi har trænet måske, hvad har vi trænet et års tid, eller det ved jeg ikke lige helt klar over lige, hvor tidsgrænsen ligger der, men altså, det var Peter, der tog meget sådan af det her med at, han vil gerne ud og lave noget, du ved. Han kunne godt tænke sig at blive wrestler og sådan de andre. Okay. Jeg havde det mere sådan, jeg ville bare gerne træne det lidt, for jeg synes, det var sjovt. Og Tank var faktisk ikke sådan, hvad skal man sige. Ja, altså jeg havde set ham i dag, og han var kommet, så havde jeg nok sagt, ah, vent lige et par år med at komme og træne, fordi det er jeg sgu ikke super god til, vel? Nej, men altså, det kan man jo se, der kan blive wrestlet af de fleste, hvis de gider. Det kan du. Så Peter, han fik så kontaktet Aslan Riis, fordi han var jo på TV, på TV3. Ja, og her siger han jo, lige præcis. Og han sagde jo, jamen, jeg har wrestlet i USA, og du ved, og igen, man ved jo ikke bedre, eller det gør vi i hvert fald ikke dengang. Så vi tror jo selvfølgelig på, hvad den kære Aspen siger, så tænkte vi, jamen, hvad fanden, hvis han kan lære sig at blive rigtig wrestler, og han har jo ringen, og du ved, det hele jo. Præcis, alt udstyret. Så lige præcis, jamen, det er jo ligesom at komme i himmel og komme op til ham, ikke? Så vi får jo så aftalt, at skal vi jo så op til ham og træne, og han bor op på, hvad hedder det, Nykøbing Mors. Og jamen, vi er jo nogle unge knejder, altså jeg tror faktisk, Peter og Tank, jamen jeg er ikke engang set på, at de er 18. Jeg er nok lige omkring de der 18-19, og de er nok de der, jamen det ved jeg ikke, hvad er de, hvad er den 16-17 år gammel, eller sådan noget den stil. Vi er jo ikke andet bare nogle knejderøve, så vi tager jo bare en bus op til, der var jo nogen af os, der havde pil, eller jeg havde nok kørekort, jeg havde i hvert fald. Så vi tager sådan en bus op til den kære Asbjørn, og vi kommer jo op på den her bus,
stoppet plads, står og venter lidt, og vi tænker, nå ja, nu kommer der nok sådan en eller anden stor, lækker bil. Ja, han har jo tjent penge, ikke? Fordi han er jo på TV3, han har været wrestler, altså hvordan kan det, altså du ved, jeg forventede nærmest ud, at folkene stod langs fortovet og klappede ham. Det var faktisk en limousine næsten, du havde forventet, der kom. Ja, men altså lige før, ikke? Men det er så en sådan en lille, jamen det ved jeg ikke, en folkevogn til Polo, der kommer kørende med to store mænd i. Den ene viser sig at være Bo, det er så, han hed så The Assassin, når han wrestlede. Okay. Og den anden, det er så Asbjørn. De sidder på hver deres forsæde, og jeg ved ikke, om du kan forestille dig sådan to gutter på, den ene på 130, og den anden på, ja, 140 kilo, sidder der ved siden af hinanden. I en polo. Og vi står sådan tre, ja, lige præcis, ikke? Jeg vil sige, at jeg tror så, at den hælder lidt til den ene side, ikke? Eller dækkende, hvor den er flade, okay. Eller sådan noget, ikke? Ja. Men der står vi jo så også tre knejder, og vi tænker, nå, shit, hvor skal vi ligesom være, ikke? Fordi den har stort set ikke plads ind i bilen. Og Asbjørn, han bliver bare sætten, så Bo kommer ud, og så lukker han os ind. Og så siger han jo så, nå, og vi siger så, goddag, og ja. Det var fedt, og vi har glædet os. Ja, nu skal vi hen og træne. Og jamen, vi var jo vant til, altså, på skolen hen i... inde i Aarhus, det blev Katrineberg-skolen, altså vi havde altså selv fået en modder, og vi havde faktisk et OK, ja. Hvad skal man sige, system til at træne i, og sådan noget, ikke? Lige præcis. Og vi kommer jo så op til Asbjørn, det viser sig at være en gymnastiksal, om han har lejet den, eller lånt den, eller hvad han har, det kan jeg ikke huske. Og der er en af de her gamle, du ved, de der rullemodder, du ved, man har i gymnastiksal. Ja. Oh, jo, yes. Præcis. Du ved, der er bare, jeg ved ikke hvad, den 5 meter lang og 1 meter bred, ikke? Jo. Ligesom hvad der er. Ja, det var så wrestlingringen, kan jeg næsten regne ud. Ja, det var så wrestlingringen, ikke? Og vi har jo så ligesom sat hele dagen af på en hel dag. Vi står sådan ligesom, om vi er frem til anden, hvor er ringen? Og du ved sådan. Ja. Vi går ud og keder om, og så ved jeg, at det var meget kvæld om. Skal vi så sætte ringen op, tror I? Eller hvornår kommer ringen? Altså, det er jo meget, der bliver glædet til at komme ind i den her skide wrestlingring, ikke? Præcis. Det var ikke nogen af os, der havde prøvet, jo. Nej. Men nej, der var sgu ikke nogen. Der var sgu ikke nogen ring. Det var den der rullemåtte. Og så fandt vi det så heldigvis ud, at der var en blød måtte. Ved en lidt tykkere. Vi så fik lov til at ligge hen for inden. For ellers skulle vi jo have startet med at lave alle kasten. Så ved på, ja, vi ville sgu bare lære det på gymnastikgulvet stort set. Jo. Ja, jamen det kunne jo så selvfølgelig have, kan man sige, gjort jer lidt standhaftige og modstandsdygtige i fremtiden. Ja. Ja, jamen der har jo et par historier med nogen, der kun havde trænet på nærmest. Ja, græs og jord, så. Så den kommer. Men altså, det var sådan set sådan, det startede. Og vi har, jeg tror faktisk, vi er deroppe weekend, sådan som jeg husker det. Ja. Og Asbjørn siger jo så, jamen han har et wrestling show, og han siger sådan set, bruge to wrestlere. Fordi ham og Bo, de skal møde hinanden, og så skal han have de to. En af, ja, vi er jo tre, ikke? Og vi kan jo ligesom godt fornemme, at han skal kun bruge to, det er lidt noget lort. Men det er jo sådan, det er jo, men altså, som vi også snakker om på vejen, da vi så kører hjemme, jeg siger bare, jamen altså, hvad fanden skal vi gøre? Altså, vi er jo nødt til, altså, det er jo ikke også noget, altså, Asbjørn må jo vælge dem, han skal bruge. Og jeg er sådan, altså, jeg må lige så bare være helt ærlig, sige, jeg er sådan 99% sikker på, at jamen, jeg skulle i hvert fald nok være en af dem. Selvfølgelig. Fordi, altså, igen, så var det sådan ligesom, jeg kunne godt se, at jeg ligesom, hvad skal man sige, trænede lidt de andre på. Fordi igen, jeg var jo brudet, jeg kunne mange af kastene, jeg kunne falde, og jeg kunne rulle, og så videre, ikke? Jo, præcis. Men til gengæld var jeg så stadigvæk, jeg tror selv dengang var jeg nok, jeg var faktisk den mindste af os tre. Så jeg vidste ikke helt, om størrelsen kunne gøre lidt. Men altså, jeg kunne jo lave, det vidste jeg jo, jeg kunne lave, du ved, backflip, saltomodale og alt sådan noget. Så jeg skulle nok kunne imponere, bare ret sikker på, hvis jeg fik chancen. Og så er det jo så, at man siger, det er vigtigt, at I kommer til næste træning, fordi det er ligesom der, jeg udtager, hvem der nu er, der skal være, have den her kamp på showet. Og vi vinder så ud, at man får faktisk to kampe, fordi man så både får en single kamp, og så bagefter skal en af os være mod Asbjørn i en tag team kamp, og den anden skal være med Asbjørn i en tag team kamp. Så det gør det jo kun, du ved. Vi er jo stadigvæk sådan lidt op at køre, selvom det hele egentlig ikke var, jamen i nærheden af det, vi forventede, synes vi stadigvæk, det var pisse fedt, ikke? Fordi vi kunne komme ud og lave en wrestling kamp. Nej, det er klart. Ens første wrestling kamp, der har man jo kun en af, så det er jo det glæder man sig sgu til, ikke? Så vi skal jo så op til den her anden træning. Ja. Og igen, jamen altså, jeg er nygift på det her tidspunkt, der har
Ja, jeg har nok, jeg kan ikke huske, om jeg har et eller to børn allerede på det tidspunkt. Jeg har i hvert fald et. Så mine penge, du ved, det var ikke det helt store, jeg havde at gøre med. Nej. Plus min kone på det tidspunkt, synes måske, det var lidt spild af, tid og penge at tage op og lave wrestling, ikke? Fordi det var ligesom ikke lige det, hun følte, der var tid til. Så jeg skulle sådan ligesom, du ved, jeg skulle også sælge det her derhjemme, ikke? Det kan godt være udfordrende. Så det gode er, ja, lige præcis. Nå, men det gode er så, og der kan jeg jo så regne ud, jeg mener ikke, at det var Peter selv, men Peter havde en kammerat, der kunne køre Peters forældres bil op. Så tænkte jeg, fucking godt, ikke? Fordi altså, det er jo lige meget hvad, så er det i hvert fald lidt billigere, at vi alle sammen bare sidder tænder benzin, og så kører det op, ikke? Ja, præcis. Nå, jamen vi nærmer os, jeg kan ikke lige huske, hvor lang tid der går med de her træninger, men der er der gået et par uger eller tre, eller, du ved, et eller andet. Ja, ja. Sammen. Og vi træner stadigvæk hver søndag, og det hele kører, som det skal, og jeg tænker, jamen altså, jeg blev jo ikke dårligere til det. Altså, jeg var, igen, det har altid været min svaghed, det var det her med at ligesom at vise noget følelse og noget smerte. Men altså, det tænker jeg, når der kommer publikum, så bider det i mig, så oversælger jeg bare alt, hvad jeg overhovedet kan næsten, fordi det var jeg parat til at gøre. Nå, men så kommer det et par dage før, vi skal til den her famøse træning, der ligesom skal, hvor udvælgelsen skal ske. Ja. Så ringer Peter og siger, ja, der var nok lige et problem, fordi nu skulle en af hans andre kammerater faktisk med i bilen, så der var sgu ikke rigtig plads til mig. Nå, sagde jeg så. Nå, men jeg troede, at vi ligesom havde aftalt, at ja, men det var fordi, det var sgu lidt træls, men sådan var det. Nå, jeg tænkte, fuck, det er noget lort, ikke? Fordi jeg har ikke lige sat penge af til at komme derop, og jeg vidste, det fik jeg sgu ikke lov til med vores sådan skrøbelige økonomi. Nej, det er klart. Så jeg må jo tage røret, og så sige til Asbjørn, jamen, den står altså sådan, at jeg er ligesom blevet valgt fra til den her bil-tur, vi havde planlagt. Og Asbjørn vidste også godt, jamen, det havde været det, der var planen, ikke? Så Asbjørn siger bare til mig rent ud, jamen, prøv at høre, du er nødt til at komme til den træning, for jeg er nødt til at se, at jeg træner mere. Hvis du kommer, så kan jeg ikke vælge dig til wrestling showet. Og jeg siger til Asbjørn, jamen, prøv at høre, jeg kan ikke, altså, jeg kan ikke, altså, økonomien er simpelthen til. Og vi havde fået at vide, at vi nok skulle få nogle penge for wrestling showet, så jeg siger til ham, jamen, kan du ikke bare, hvis han kunne betale for mine rejste op, så kunne han bare trække den fra wrestling show, eller så ville det gå, hvad skal man sige, gå lige op. Ja, ja, selvfølgelig. Fordi jeg ville egentlig bare gerne komme den med på wrestling show. Ja, ja. Men han siger, nej, du ved, altså, og igen kender man Asbjørn, så ligger han i hvert fald ikke penge ud, eller betaler for det. så det ville han så heller ikke. Ja. Og så ender det jo så med, at jamen, jeg kommer ikke med til den her træning, og jamen, så kan du regne ud, hvem der så bliver valgt til at have den her, den første wrestling kamp. Ja, jeg kunne komme med et lille gæt. Det var nok ikke dig så, Kim. Nej, det var det jo nok ikke. Nej. Så det blev selvfølgelig, og det var heller ikke de to nye, som er Peters venner, fordi de havde aldrig nogensinde været wrestling før. Så det var sådan rimelig sikker på, at det nok ikke blev dem, ikke? Jo. Oh. Men altså, set i bagspejlet, så kan jeg selvfølgelig godt se, at Peter og Christian har jo, jamen de havde jo gået i skole sammen, hele folkeskolen. De kunne måske godt fornemme, jamen det blev kun én af dem, der kom med til det her wrestling. Og de har nok tænkt, jamen, vi skulle hellere have en kamp mod hinanden, det er ligesom det, de har gået og gerne ville, ikke? Jo, det er jo fair. Og, jamen, jeg ved ikke, om det er fair, men det er sådan, ja, sådan er livet jo nogle gange, altså, så bliver man valgt fra, og det gjorde jeg på den måde. Så det blev jo så Tank, eller ja, Tank og Peter, som jeg nu kalder dem, der ligesom fik den her kamp på det første show. Så det er en ret spændende træning, fordi så er der jo, vi har jo stadigvæk vores træning om søndagen, og jeg har ikke rigtig hørt noget fra de to her. Nej. Siden, fordi de er nok godt klar, at den er ikke helt god, den vi har lavet. Ja. Så det er sådan lidt noget lort. Men jeg snakker faktisk, ja, med min kone om det. Så han siger, jamen jeg har egentlig ikke, altså, jeg er da sur over det, og egentlig skuffet over det. Ja, ja. Men jeg kan jo også sagtens se det fra deres synspunkt, at det er jo sådan, det er. Ja, jamen, det så jeg siger til hende, jeg har egentlig bare lyst til at blive op til træning, som jeg plejer, og så bare sige, fuck it, det er sådan, det er. Så må jeg jo bare få en wrestling kamp på en anden måde. Præcis. Og så, jeg troede egentlig allerede, du ved, jeg var klar til at afskrive alt, sådan helt det hele allerede der. Så da jeg mødte op til den der første træning bagefter til Katrinebergskolen, der er der meget stille, da jeg kom ind, fordi jeg tror faktisk ikke, de havde regnet med, at jeg kom. Jeg tror ligesom, de havde bare regnet med, at nu er han sur, nu kommer han ikke. Ja. Og jeg tænkte bare, jamen jeg lader bare gøre nok, det ligesom jeg plejer. Og det gjorde jeg. og igen, jamen der er et wrestling show snart igen, får jeg jo så videre dem, hvor de kører det på samme måde, du ved, Peter og Tank skal have den her kamp, og tag team kamp, og bla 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 bla. Jeg hører selvfølgelig også, hvordan det er gået, og jeg ser også, jeg kan ikke huske,
Jeg mener, at den var optaget. Jeg mener i hvert fald, at jeg har set kampen der fra det show af. Og jeg tænker, jamen, der er ikke rigtig noget, jeg kan vide. Det blev ikke mig, og sådan er det jo. Altså, ja. Jeg kunne bare godt lide at komme ned og lave wrestling en gang om ugen, fordi det var sådan set det eneste, jeg lige havde, hvor jeg gik derhjemme med unger og det hele. Ikke? Men så, så er det så helt uheld, kan man så sige, at den kære Peter, jeg mener, han laver et big splash op fra ja, et eller andet, som vi har sat op, som er vores hjørne i vores ring nede okay. I Trinebladskolen. Ja. Og brækker hans arm. Ja. Og det er jo rimelig tæt på det her wrestling show. Så ikke nok med, at det er jo selvfølgelig synd for Peter. Ja. Og det gør faktisk sådan, at han stopper med at lave wrestling i mange, mange, mange år. Fordi det er ligesom han, ja, jeg tror faktisk, han blev lidt bange for at komme til skade, da det sker. Det er sgu trist, ikke? Men altså, men jeg havde jo så den her, hvem skal så have? Hvem har, tænkte jeg jo, altså ikke lige med det samme jo, men altså, det var jo godt klar over, den ville nok komme. Hvem skal Tank så møde? Og Tank også, jamen, hvad fanden skal jeg så møde? Nu har jeg ikke nogen møde. Så jeg tænkte bare, jamen, altså, jeg er jo altså, ligesom afskrevende op ved Tank, bare lige vil sige, op ved Asbjørn. Men jeg bliver sørme ringt op af den kære Asbjørn. Det skal lige sige så forresten, han tilbød mig at være dommer. Okay. På det første show. Det kunne jeg ikke forestille mig at have passet dig. Nej, altså det tog jeg nok heller ikke så pænt imod, fordi igen, så kan man jo vende om. Altså dengang, der så jeg den anden ligesom en fornærmelse. Men jeg tror egentlig, Asbjørn gjorde det en god tanke. Han har tænkt, nå jamen, så kan han komme og være dommer, og så får han en skilling for det også. Ikke så, du ved, fordi jeg havde jo ikke set så mange penge. Så jeg tror egentlig, der havde måske lige, den tog jeg nok lidt som en sviner, hvor jeg tror egentlig, Asbjørn gjorde det for at være flink, faktisk. Ja, du skulle nok have taget det men på det er jo sådan, en anden måde. Ja, det ser man jo så nok først lidt bagefter, ikke? Så det er jo så selvfølgelig lidt, sådan er det jo. Ikke? Når man bliver ældre, så bliver man også nogle gange lidt klogere. Det må man sige. Og jeg kunne sikkert også have lært noget ved at være dommer, fordi det var netop sådan noget, jeg ved, hvor jeg ikke skulle bruge min fysik og sådan noget. Det var sådan noget, jeg ikke var særlig god til, så jeg kunne rent faktisk nok godt have lært at være dommer, eller noget af at være dommer i et par kampe der, ikke? Jo, men tror jeg, der er sundt. Altså, jeg tror, der generelt ja, ikke. Ja, men helt sikkert, det er en god ting. Og jeg har da bedt flere om det siden, så det kan jeg sige, jeg skal bare ikke reagere, ligesom jeg selv gjorde, da jeg fik det. Nå, men altså, den samtale endte jo ikke super godt mellem mig og Asbjørn. Nej. Så jeg ville jo ikke ringe til ham, og jeg er så sikker på, at han ville heller ikke ringe til mig, men der var jeg jo ikke andet på det her tidspunkt en uges tid til det her anden wrestling show. Så han tog, og så ikke haft andre muligheder, fordi jamen, der var ikke andre muligheder. Nej. Så han ringer til mig og siger, hvad, jeg kunne aldrig bruge det på det her show. Og så tænkte jeg bare, nej, det vil jeg fandme ikke. Selvom jeg rigtig gerne ville. Så jeg sagde bare, jamen, det er sgu skam, Asbjørn, det kan jeg sgu ikke. Så sagde han, og jeg kunne jo godt, og jeg ville jo også gerne. Så jeg fik ham jo rigtig til at, skulle tænke og bede mig om det. Men jeg tænkte, det vil jeg fandme have ud af det. Så god synes jeg allerede, jeg var på det tidspunkt. Sådan. Så det ender så med, at jeg kommer med på det her anden wrestling show. Så det bliver jo min første kamp, faktisk. Så man kan sige, at jeg ikke engang Tank har jo faktisk haft en kamp før mig. Så det er lidt irriterende, synes jeg, egentlig, når det kommer til stedet. Nå da, Kim. Ja, der er nogen, der har været før dig på nogle punkter. Ja, det er fandme fandme, ikke? Jo, men det kunne jeg godt forestille mig. Det havde der ikke fuldt ud. Men der er jo flere ting i forhold til den forbindelse med Asbjørn Riis, fordi det er jo ikke kun de kampe, der har også været. Der er jo også andre ting ved ham, som vi kommer til at løfte sløret lidt for nu, som jeg synes, du skal tage at komme ind på. Jamen, der er jo faktisk rigtig mange ting ved det her Asbjørn-forløb, hvor jeg reagerer totalt åndssvagt dumt, som jeg vil blive rigtig fornærmet for nu. Altså, alt det Asbjørn bad mig om, som jeg blev sur over, det har jeg sådan set bedt, jamen nok 20 wrestler om sidenhen. Ja. Om at gøre, ikke? Fordi det var jo rigtigt, det han sagde. Så han har faktisk fat i nogle gode ting, kan man sige også, i forhold til selve det. Det var ikke udelukkende dumme ting, men altså, han, ja, det kan vi også komme ind på senere, det er ikke det. Men altså, han har også gjort mange åndssvage ting, ikke det. Men altså, nej, det var ikke altid dumt, det han sagde. Nej. Men altså, ja, vi skal jo så have den her kamp, og jeg får jo så at vide, at jeg skal tale til Tank. Og du ved, jeg tænker, jeg vil fandme ikke tale til Tank. Og så elsker jeg det, mand. Jeg kan wrestle, du ved. Jeg kunne møde en kust, og så lave en lige så god kamp, jeg følte jeg lidt på det tidspunkt, ikke? Så jeg tænkte, det er jeg godt nok træt af. Det irriterer mig. Men altså igen, det er jo sådan, det er. Selvfølgelig skal man tabe, ikke? Tank har jo for selv haft
ja, to kampe på det her tidspunkt mere end mig. Ikke? En tag timer og sikre kampe. Ikke? Så må man jo bare igen, jamen, selvfølgelig taber jeg. Ja, så det må jeg jo vide, det sure æble og give mig, men altså, det var jeg ikke super glad for. Nej. Men altså, sådan var det jo. Så vi jo så at vide, at Tange skal slå mig med en stol efter kampen. Ja. Ja, men i hele taget er det faktisk en meget underholdende dag, det her show, fordi det er en fodboldafslutning, eller en fodboldturneringsafslutning for børn. Så ja. Der er nok, jamen ja, der er i hvert fald 1000 mennesker til det her show, måske endda. Jamen jeg ved ikke, om der er flere, men der var virkelig mange mennesker. Og nu ved jeg godt, når folk i dag siger jo, jeg har kun trænet i en ring i 2 år, før jeg havde min første wrestlingkamp, og ja, det var svært at løbe ræben, altså ja. Det gælder for den sags skyld også både Peter og Tang. Ja. Der var altså aldrig nogen af os, der havde været oppe i en ring, før vi havde vores kamp. Og det var altså en boksering. Ja. Og alle, der var ved lidt om wrestling, og en wrestlingring og en boksering, så ved man godt, der er stor forskel på, hvordan man lander. Hvor behageligt det er at lande i sådan 2 forskellige ting der. Det er ikke så behageligt. Nej, det er det ikke. Ja, så Tank, han skal så slå mig med over benet med en stol, fordi jeg skal humpe. Jeg ved ikke, jeg kan ikke huske, hvorfor jeg skulle humpe, men mit problem var bare, at jeg tænkte, fuck, jeg kan ikke finde ud af at sælge det her, jeg kan ikke finde ud af at humpe, og du ved, det kommer til at se mærkeligt ud. Ja. Det jeg siger til Tank, kan du ikke sådan, du er nødt til lige at slå lidt, sådan det lige, du ved, så jeg måske bare lige har, du ved, jeg tænkte, hvis jeg nu har et mærke eller noget, så kan jeg minde mig lidt om, at jeg skal humpe lidt mere, så jeg humper i hele kampen og sådan noget. Og Tang siger, ja, men han havde sgu nok ikke, jeg ved ikke, om han havde slået nogen med en stol på det tidspunkt nogensinde. Så det havde han jo nok ikke. Altså, så han står jo også sådan, nå jamen, jamen, det skulle han nok gøre. Så da efter kampen, da han så skulle daske mig, så klasker han jo bare, du ved, den her stol ned i mit knæ. Og ja. Tro mig, jeg havde ikke noget problem med at humpe ind til ringen, fordi det kom bare helt naturligt der. Så det var, jeg kan sige, der hjalp han mig lige igen med at... og komme lidt frem. Ja, jeg havde i hvert fald allerede min anden kamp, den vestede med god smerte i mit ene knæ. Men der var også noget omkring det navn, du brugte til den kamp, Kim, fordi der var noget med Lightning Kjeld. Ja. Eller hvad altså, du ved, for det første, så havde jeg brugt al den der, den uge, jeg nu havde til at forberede mig det her show, havde jeg jo brugt. Du ved, man går jo meget op i, hvad skal ens musik være? Jeg havde så været sammen med min storebror, jeg tror, vi sad og hørte... Jeg bliver nok hørt 50 plader for at finde noget musik, der var sejt, og jeg kan ikke engang huske, hvad det fandt. Men vi blev i hvert fald enige om, det her nummer, det kunne være rigtig fint. Du ved, man står og venter ude bagved til sin første wrestlingkamp, og tænker bare, yes, og du ved, altså jeg havde jo aldrig prøvet andet, så jeg forventede bare, jamen der er jo altid et par tusind mennesker, ikke? Det er sgu da pisse fedt, det her, ikke? Jo, præcis. Og det var jo børn, de råbte og skreg, og du ved, altså, det var lige meget, hvad fanden man lavede, så synes de, det var fedt. Så jeg står og venter, og ring announcer siger mit navn, og det er jo så Lightning Kid. Men han siger jo så, Lightning Kjeld. Og jeg står sådan lidt, hvad fanden er Lightning Kjeld? Så tænker jeg, altså, det er der sgu nok ikke nogen, der hører blæs min musik af, ikke? Der kommer ikke en lyd. Så tror man det, når man er lidt generet, og hvad har jeg været? 18-19 år, ikke? Og ikke er sådan den store showmand. Så den der tur ind til ringen, hvor man blev præsenteret som den allerførste wrestler på showen, måske Tang kom ind først, det ved jeg ikke lige, men i hvert fald at den populære, første populære wrestler på showet, hvilket jeg skulle være. Ja. Og så blev kaldt Lightning Kjeld, og være den eneste, der ikke har noget musik. Ja. Den tur ind der, den føltes rigtig, rigtig lang. Jeg tænkte bare, nu må ringen godt snart komme, ikke? Fordi altså, ja. For mig der var der lige så stille, som man, du ved, man kunne smide en knappenål på gulvet, så kunne man høre den. Hør den der kink. Ja, men nok ikke værre, men altså... Nej. Men igen, det var sådan en mærkelig start på ens wrestlingkarriere i hvert fald. Det må man kalde det. Det er jo ærgerligt, det navn egentlig ikke har hængt ved. Det synes jeg ellers skulle være fantastisk, ja, hvis du stadig brugte det. Det kunne være, jeg skulle prøve at lave. Det kunne være, jeg skulle bruge det over i København. Jeg ser godt på det over det derovre. Det kunne du uden tvivl. Det er vel sådan, der er et tag team med Sorte Kurt og Lightning Kjeld. Det kunne være... Åh oh, ja. Yeah. Det kunne altså være giftigt tag team. Det kunne være rigtig godt. Ja, det kan være, at jeg skal foreslå det, det er deroppe. Ja, det kunne godt være. Det er ikke en dum idé. Men Kim, nu er der jo også noget, ved vi alle sammen, noget af det, der er vigtigt, det er udstyret som wrestler. Hvad havde du egentlig på der, og hvordan fik du ligesom fat i nogle af de ting, kan man sige, efterfølgende? Fordi det må have været rimelig svært at få fat i wrestlingudstyr dengang. Ja,
altså, vi havde ikke noget. Altså, der var ikke nogen af os, der havde. Jeg tror faktisk ikke, jeg tror, Asbjørn fik det. Men han havde det ikke på det her tidspunkt. Men mit udstyr, det var min bryde, hvad hedder 3K. Jeg tror faktisk, jeg havde den blå på. Så havde jeg sådan et par, hvad kalder man det, sådan et par træningsbukser, du ved, alle. Jeg tror faktisk, Road Warriors var kendt for at sælge dem i sin tid. Du ved, sådan lidt poset med forskellige farver. Jeg mener, de var sort og hvide, dem jeg havde på. Ja. Og så havde jeg mine brydestøvler på. Så man kan sige sådan, i mindste havde jeg nogle støvler på, der ved det. Jeg havde ikke bare almindelige sko. Jeg forsøgte at gøre lidt, men altså, det var nok også det mest kreative. Altså, jeg havde ingen knæbeskytter. Det havde jeg ikke overhovedet ikke tænkt på, at jeg skulle have. Eller noget. Så igen, dumt, når man er inde i en boksering. Det må have slidt lidt på knæskallerne, kan man sige. Men nu havde du også fået et slag med stolen, så det er jo... Ja, det hjalp jo heller ikke på det i hvert fald. Nej. Men var det Asbjørn så, der hjalp jer med at få udstyret, eller hvordan var det så? Ja, men altså, så på et tidspunkt kommer Asbjørn som de her famøse kontrakter, vi skal stå under, fordi jamen, jeg ved ikke, hvad han tænker, om vi skulle wrestle for andre, fordi der er jo ikke andre. Jeg ved ikke, altså, jeg har ingen anelse om, hvorfor vi lige pludselig fik en flere sider lang kontrakt, og der stod blandt andet også, jamen, vi skulle købe wrestling boots, og jamen, jeg tror faktisk kun, det var boots, der stod igennem Asbjørn. Ja. Og det skulle vi have på, når vi skulle wrestle. Og igen, jamen, så senere hen har jeg selv stået med den situation, hvor jeg skal prøve at vende, jeg er nødt til at få nogle wrestlingstøvler. Så var det ikke sagt, at du kunne købe dem igen mig, men altså... Nej. Men ja, men det siger Asbjørn, og vi står sådan lidt, igen pengene. Altså, og vi fik faktisk gode penge for at wrestle for Asbjørn i forhold til, hvad man... Ja, jeg lige vil sige, jeg tror faktisk, at vi melder dengang, at de fleste danske wrestlere får nu. Okay. Jeg gjorde i hvert fald, altså... Så betalingen var egentlig ok, men altså igen, så kunne man også sige, så kunne man også investere dem i noget gear, og det er jo men i dag. Men dengang, der tænkte jeg lige, ej, hvad så ellers lige komme ind og så give mine unger noget legetøj eller et eller andet, ikke? Jo, det har nok også været mere populært. Ja, det havde det nok også. Det havde det nok også. Min storebror er jo så, han er jurist, så jeg gav jo selvfølgelig ham en kontrakt. Han læste den igennem, han sagde, den har ikke, den holder ikke. Han sagde, det er et eller andet, Asbjørn selv har skrevet på en skrivemaskine i sin tid, ikke? Fordi han sagde, det her, det er bare ren volapyk. Han sagde, jeg skulle bare lade være at skrive under, men jeg kunne godt skrive under, for der var aldrig noget, der stod, ja, han kunne holde mig op på. Så altså, han sagde, jeg er lige glad, hvad jeg gør. Men mig og Tank og Peter, for den sags skyld, sagde alle sammen, det vil vi ikke skrive under på. Fordi der stod blandt andet også, vi må ikke bløde i ringen. Det var sådan, jamen, hvad fanden, det kan vi da ikke gøre ved. Nej. Og hvad sker der så, hvis vi bløder? Ja. Hvad skal det stod der ikke. Det stod bare, at man må ikke bløde ringen. Det var sådan, nej, men jeg vil da heller ikke tænke os, men hvad skal vi gøre, hvis vi kommer til det? Altså. Ja, men præcis. Altså. Så der var sådan en masse sjove ting. Så okay. Det er sådan ligesom det ender så vores kære forhold op i Asbjerg. Fordi han ville så ikke bruge os, men jeg tror også på det tidspunkt, var han nok blevet lidt ind i, du ved, han var ikke på TV3. Længere, og du ved, hans popularitet var nok lige på vej tilbage, du ved, så kom der måske ikke så mange shows mere, og sådan noget der. Så jeg tror, det løb lidt ind i sådan noget. Okay, så det var sådan ligesom, hans skyldne æra var i sin, kan man sige, altså, efterår. Så altså, jeg vil tro, på det tidspunkt, der havde jeg vel, kun et par kampe inde i en rigtig wrestling ring for Asbjørn Riis. Ja. Resten, det var sådan noget, jeg kan huske på madrasser ude i en bilforhandler og sådan nogle ting der. Eller ude på et eller andet, hvad hedder sådan noget igen, Tivoli Fest, en eller anden landsby, hvor der igen var nogle modder, men så kunne, i en bil har jeg også haft en kamp. og sådan noget der. Altså, det, jeg ved ikke lige, hvor bilkæren lå, men i hvert fald, det var en bilkær, hvor så Asbjørn gad ikke selv at wrestle heller længere, fordi han stod så også hver gang, og sådan noget der. Nå. Så han var som regel dommer, når vi andre havde kampen, og sådan noget. Okay. Det var sådan lidt spøjs. Men altså, jeg gjorde det gerne, fordi igen, jeg tror, jeg fik 1.500 kroner, du ved, plus rejser per gang, ikke? Så jeg tænkte, det er sgu fint for mig, ikke? Altså, det var sort i nedlommen, altså det. Det gør mig, det er sgu mange penge for mig, så det var, så gjorde jeg det gerne. Ja, jamen, det kan man godt. Så tager man gerne de knups. Men hvad skete der så derefter, Kim? Fordi det var ligesom, kan man sige, et skridt på vejen mod blod, sved og springskaller. Hvad skete der derefter, ligesom hvor I kunne mærke, at Asbjørns shine var ved at dø ud? Hvordan kom I videre derfra?
Jamen altså, jeg tror ikke, vi gik så meget op i, du ved, om Esbjerg var, ikke var på tv eller ikke på tv. Det var ikke så meget, det var mere måden, du ved, han skulle have penge for alting. Så du ved, de penge, man egentlig tjente, dem brugte vi jo egentlig. Og vi, når vi var oppe og trænede op, så skulle vi købe mad, eller betale for maden, ved hans kone lavede. Okay. Ganske glimrende mad og det hele, men du ved, det var sådan, man skulle, og man skal, og du ved, når man helt på at vide noget, man skal, så bliver jeg sådan, nej, så skal jeg ikke. Det dumste, du gør til mig, det er at sige, jamen, du skal gøre sådan. Igen, min kæreste bare siger, hvis der er nogen, der siger, at jeg skal gå til højre, så går jeg helt sikkert til venstre, fordi det gør jeg i hvert fald ikke, det jeg bliver sagt til mig. Så sådan har jeg altid haft det. Nå, er du lidt til rossi? Ja, det kan jeg. Det er der mærkeligt nok mange, der siger, ikke? Jo, og det kan jeg ikke forestille mig. Jeg synes, du er blid som Bjarne Kim. Nej, ja, lige præcis. Altså. Så der døde vores, hvad skal man sige, vores forhold. Ja. I hvert fald lige nogle tid med den kære Asbjørn. Så mig og jamen, Peter droppede ligesom det her wrestling. Ja. Og stoppede med at træne. Så mig og Tank var bare de eneste to, tror jeg, i jamen, måske snart i hvert fald nok et år, halvanden. Og vi de eneste to, der trænede hver søndag. Men vi fandt jo så ud af meget Tank, at vi rent faktisk havde sådan, du ved, Tank begyndte at gå lidt op i MMA, og så begyndte jeg også at gå lidt op i det, og så fandt vi ud af, jamen, det kunne vi også godt, træne sammen og sådan noget, ikke? Okay. Så det havde det faktisk meget hyggeligt, tror jeg. Eller det havde jeg i hvert fald, når vi trænede sammen. Derimod, altså, da vi startede, der tænkte jeg, Tank han er sgu af, men ham gider jeg ikke bruge alt for meget tid på, må jeg indrømme, ikke? Fordi altså, jeg kunne bedre med Peter end med Tank, men til sidst så fik jeg jo faktisk rigtig godt forhold med Tank. Og vi finder jo så ud af, at vi er jo ligesom nødt til at have nogle flere medlemmer på det her ungdomsskolehold. Præcis. Fordi altså, man kan ikke have et ungdomsskolehold, hvor der er to. Det duer sgu ikke rigtig vel. Altså, så bliver det jo lukket på et eller andet tidspunkt. Det er en god chance for i hvert fald. Ja, det må man sige. Tage, han var i hvert fald rundt. Jeg kan forestille mig, at han har nok plaget alle hans skoleelever, for han var jo skolelærer på den Trinebergskolen. Ja. Så han har nok plaget alle, hvad han så kunne, om de ikke nok kunne prøve at tænke sig at lave wrestling og sådan noget der. Men det, der hvor vi ligesom får gennembrud, det er faktisk, vi er nede og snakke med sådan nogle anden generations indvandrere ned, der er på en eller anden, jeg kan ikke huske, om det var en skole eller... Ja. Det var et eller andet sted, hvor der var en masse, hvor du ved, der var lidt ballade, der var lidt, vi vil gerne, du ved, det er skotsk, vi vil rigtig styres. Der var der en, de kaldte ham Jihad, der ligesom havde fået til opgave, og være ham, der skulle finde noget at lave med de her knejder, og ham selv for den sags skyld. Ja. Og ham får vi jo fat i, og jamen igen, som jeg siger, wrestling, det er en god ting for folk, der gerne vil have brugt det. Så vi startede som regel vores træninger med at spille fodbold for at få varmen, og så Tage, han har gået til kickboxing i mange år. Så han lavede simpelthen en afdeling, hvor jamen, havde du lyst til at træne kickboxing, kunne du komme over til Tage, havde du lyst til at lave wrestling, så kom du over til mig og Tage. Okay. Og jamen altså, jeg tror, jamen altså på et tidspunkt har vi det nok haft, jeg har i hvert fald været 20 på sådan et hold hver søndag, hvor vi hyggede os og spillede fodbold. Altså, jamen, altså fodbold, der var jo fælles om det, ikke? Og så blev man ligesom delt lidt op. Og nogle gange, så tog man kickboxing, så måske næste søndag, så prøvede man lige lidt wrestling eller sådan, ikke? Jo, okay. Spændende. Og igen, jamen, der var kommet mange, mange ud af det. Blandt andet Prins Mohammed kom på det hold der. Kugle Krede var en af Tages elever i skolen. Så det er jo igen godt navn, et af det. Ja. Min mening i hvert fald bedste wrestler i Danmark. Igennem tiderne, kom også op derfra, jamen Pablo dukkede op lige pludselig, altså der er mange. Hold da op. Og det glemte jeg også lige at sige, jeg mødte jo Pablo ind i Aarhus. Ja, efter, det er rigtigt. Han bor i naboopgangen af, hvor min kæreste boede, så det var lidt pudsigt, at vi har ikke mødt hinanden før, men jeg stod og pakkede min kæreste bil, så lige pludselig siger, hej, kan vi tætte ingen? Og jeg kigger op, så er det Pablo. Var du så ikke i gang med at få ham tilbage i ringen, ligesom du har FVN? Nej, nu ved jeg ikke. Han har været hørt, der var en podcast. Det kan være, han har undersøgt. Han er født fra Wrestling Forum. Nå, jamen, det kan vel tale så, Kim. Et par uger med dig. Jeg tror, han har set lidt for meget kageform, det er for Wrestling Forum. Nå, ja, men alt kan jo trænes væk, Kim. Altså, det er jo bare et spørgsmål. Lidt træning i hvert fald. Okay. Men altså, sådan var det. Og så mig og Tank og alle dem her fra det her ungdomsskolehold. Ja. Vi begyndte at bygge vores egen ring. Igen, vi havde jo ikke nogen anelse om, hvad en wrestlingring var. Så altså, vi tænkte bare, vi har nogle madrasser. Dem lægger vi en midt i, så bygger vi en ring udenom. Okay.
Og man finder jo ud af, når man skal løbe i nogle ræb, så skal de her ringstolper jo faktisk være rigtig, rigtig stærke. Du kan ikke, du ved. Ja, så vælger de. Ja, så altså vælger de jo bare. Vi lavede det bare sådan en ramme, hvor vi så havde de her stolper til at stå. Og så satte vi ræbene op og målte op i højde, så det passede med højden af de her madrasser, vi nogle gange havde. Og vi har fået sådan nogle rigtig dyre, jeg tror det er sådan nogle springgymnastik madrasser. Så du ved, bunden egentlig så hård ud, men var stadigvæk rimelig blød at lande på. Okay. Og det er også dem, vi træner på, hvor Sydney ligger med springskaller der. Men igen, ud af de her spidede ræb og hjørner, du ved, hver gang man løb, hjørner må jo nærmest at falde ind i ringen, ikke? Altså, det var noget lort. Men altså, vi brugte i hvert fald et halvt år, eller i hvert fald et halvt år på at bygge alt det her lort, som aldrig kom til at virke med. Altså, det kunne ligne en ring, hvis det stod op og ikke blev brugt. Så kunne du godt sådan lige her. Okay. Så vi smed sådan en forsætning hen over madrasserne, ikke? Og så hver gang man når løb, så løb det jo ligesom at løb i en forsætning. Og ja, det har været så ringe, som det næsten kunne være, men igen, når man ikke har andet, så må man jo prøve med det, man har. Ja, ja, det er jo, kunne jeg forestille mig, det var ligesom de omstændigheder, der nu var, hvis det var wrestling, så måtte man tage det, der var. Så jeg kan sige, at jeg har lavet et 450 splash en eneste gang, og det var for de der ræb i den ring. Okay. Til et wrestling show, vi havde inde i år. Så, så det irriterer mig egentlig lidt, at jeg aldrig har gjort det i en rigtig wrestling ring endnu. Det kan du jo nå endnu, Kim. Du siger jo ikke, at jeg ved ikke, hvem der tør at ligge ned, når det er så. Jeg tror, det kommer med fart, hvis jeg skal prøve det endnu. Altså, så må jeg jo tage den, hvis det er. Ja, det vil jeg gerne. Ja, det ved jeg godt, du gerne vil have mig op i en ring. Ja. Det kan være den tid, den glæde, kan man sige, Kim. Det er noget, du måske kan glæde dig til en gang her. Det kan vi håbe. Når jeg dukker op over i dit domæne. Men hvad så derfra? Så trænede jeg, og I havde det hold derude, og hvordan kom det så videre? Jamen, altså meget tænk laver en masse af de her kampe på madrasser rundt omkring på fritidshjem, skoler, og vi får, altså, det hjælper mig rigtig, rigtig meget at komme ud, fordi der er det ligesom, jamen, du ved, fansen, eller hvad skal jeg sige, publikum står jo helt op i hovedet på dig. Ja. Du ved, du har, altså, vi havde måske, jeg ved ikke, 3x4 meter at lave det her på, ikke, og fansen står helt hen ved kanten, ikke? Ja, præcis. Så du er ligesom nødt til at, komme ud til fansen, og vidste du aldrig, hvad vi kom ud til heller. Så det var med til at give mig det her med, at jamen, okay, det er faktisk ikke så farligt at reagere ud til nogle fans. Nej. Så det fik jeg ligesom ud af det i hvert fald. Okay. Og vi holdt da wrestling kørende, uden, altså vi havde ligesom opgivet, at der nogensinde ville komme sådan rigtig wrestling, ikke? Jo. Men så igen, så blev jeg ringet op af Asbjørn. Ja. Snakker vi nok. Hvad har det været? 2002-3 stykker. Okay. Så det er alligevel lige nogle år. Ja, det må man sige. Ikke? Jo, ja. Absolut. Og han siger så, jamen nu var han klar til at give den fuld skrue. Du ved. Det skulle bare have, du ved, altså det var med udenlandske wrestler, og du ved, en eller anden grund kan jeg huske, han altid nævnte. Jeg tror, det var Nikolaj Volkov. Jeg ved ikke rigtig, hvorfor. Nej, det var nok, interessant. Ja, jeg tænker også, hvis jeg skulle booke nogen, ville det nok måske ikke lige ham, jeg ville booke. Men altså, ja, whatever. Det var i hvert fald sådan noget, du ved, han sagde, ja, wow, det bliver rigtig godt, og nu har jeg skulle samle alle dem, du ved. Ja, vi havde godt hørt, eller man havde ligesom fået lidt fornemmelsen af, at der var måske nogen rundt omkring, der lavede lidt wrestling og sådan noget, ikke? Jo. Blandt andet de her to brødre, som du nævnte lidt om, Michael og Allan. Amazing Al og Miraculous Mike, tror jeg, det var, de hed. Okay. Altså igen, de har trænet op i deres egen have, og det er altså bare på græsplænen. Hvor de har lært at lave deres egen wrestling på. Så altså, man kan sige, hvis der er nogen, der synes, det går ondt ind i en wrestling ring, jamen, så tror jeg, du skal ringe til de to og forklare dem. Så vil de nok bare sige, ah, det føles ikke så galt. De vil faktisk føle det. Ja, men de laver suplexes, body slam, Frankensteiner og alt. Wow. på wrestlingen, ikke på hinanden. Ikke? Så dem var der ikke noget pyler med, var jeg lige ved at sige. Ej, det er og to super flinke gutter også. Så hvis der er nogen, hvis I nu skulle høre den her podcast, så må de meget gerne lige kontakte. De har først stadigvæk et af mit videobånd fra... Okay. Nej. Så kontaktede han så igen. Jeg tog det op, for jeg tænkte, jamen igen, sådan er det altid. Jeg har altid haft som wrestling, jamen altså, man skal altid prøve det, inden man siger nej. Jeg kan faktisk ikke huske, hvorfor man tænkte, at han ikke ville. Jeg kan ikke huske, hvorfor han sagde det. Okay. Men han var i hvert fald ikke med. Vi skulle have det her store wrestling show op på Mors. Ja.
og vi skulle jo igen komme til noget træning, og bla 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 bla. Den her gang havde jeg lidt mere, der kunne jeg køre min egen bil, og det var ikke sådan noget problem. Og igen, jamen det var en fin hold, det ved jeg ikke, om man kan kalde det, men der var i hvert fald mange til den her første træning. Og lidt så, igen, så sad jeg med den der samme vurdering, hvor jeg tænkte, altså det bliver ikke svært ligesom at blive valgt ud her, fordi hvis det er det her, jeg er oppe imod, så er standarden sgu ikke særlig høj, vel? Altså, så tænkte og det du, fandt så jeg da også hurtigt ud af. Så kunne du komme til at ligge en superstjerne? Ja, langt om længe, ikke? Og Asbjørn har faktisk fået en ring nu på det her tidspunkt. Okay. Ikke fordi vi trænede ikke i den, men han har fået den. I hvert fald ikke den første træning, mener jeg. Jeg mener anden træning, der havde han lidt sat den op. Så okay. Jeg prøvede da at træne i hans ring på et tidspunkt. En enkelt gang, tror jeg. En enkelt gang. Men ja, igen, han har bare bygget den nærmest en boksering. Så altså, det var ligesom, det var ligesom bare at bruge boksringen, på når den her bare var massiv, som ind i, ja, okay. Helvede var jeg lige ved at sige. Ja. Den kunne ikke gå i stykker, om du så, du ved, kom 300 kilo flyvende, nej. 7 meter op i luften og andet. Hold da op. Men ja, vi skulle så have det her wrestling show. Ja. Og igen, der skulle jo laves nogle kampe, og der var lidt folk rundt omkring fra. Jeg kendte ikke et øje af nogen af dem overhovedet. Og det var så, at jeg møder Mr. Pay-Per-View første gang til den her første træ. Okay. Og jeg tænkte bare, nå, han er da en RP-grøv, han laver ikke en nej. Så mit første hånds indtryk af Mr. Pay-Per-View var ikke super duper. Jeg synes, der er noget her, der går lidt igen, Kim, for dit vedkommende. Der er ikke mange, der gør et godt førstehånds indtryk på dig. Nej, det er det faktisk ikke noget, det er jo en ret i. Det er jeg ikke tænkt over. Nej, det er også derfor, hvordan jeg så er sluppet igennem nåleøje. Det er jo næsten bekymrende. Ja. Det er nok, fordi jeg ikke var andet, skal du se. Eller det er nok det, ja. Skal vi ikke bare kalde den der, så? Ja, så ja. Lad os gøre det. men det her show op på Nykøbing Mors, det skulle jo så igen blive, det skulle blive comebacket. Jeg tror faktisk, han kaldte det, og nu må du ikke hænge mig helt op, men jeg tror faktisk, han kaldte NEW, eller sådan Nordic, eller andet. Han kaldte det i hvert fald et eller andet med N, og noget W. Men igen, han lavede et show under navnet, så jeg ved ikke helt, om det tæller. Vi har efter den første træning, så skal vi simpelthen spise. Vi stadigvæk skulle hente hans kone. Ja. Jeg kan ikke huske, om vi betalte for det eller ej. Men altså, hans kone var faktisk rigtig, rigtig sød. Nordmand faktisk. Og hans søn, Claus, var jo med til træningen. Første gang, jeg havde været deroppe, der var han jo gerne en bitte baby. Nej. Eller en bitte dreng, eller hvad skal man sige. Så han var også med til træning, og han var faktisk en af dem, der faktisk kunne. Du ved, han kunne bare så lidt. Okay. Så Asbjørn tager mig så til side. Efter den første træning, så siger han, jeg vil gerne lave en turnering om mit bælte. Så siger jamen det synes jeg, der er meget fornuftigt. Altså, hvordan skal jeg sige, ikke? Altså, jeg har jo ikke noget med det, altså sådan set at gøre. Nej, præcis. Ja, men jeg skal bruge en, der kan gå hen og møde mig i finalen. Og jeg tænkte bare, ja, det er fint. Men hvordan skal det være, ikke? Fordi jeg havde egentlig bare fået at vide, at bo igen, da Sassen skulle være med. Men han var ikke med til nogen af træningerne, så jeg havde lidt på fornemmelsen, at bo måske var gået lidt koldt på ideen om at og lave wrestling. Og jeg tror også, Bo slog sig en del, når han lavede wrestling. Okay. Så siger han så, ja, men jeg kunne godt tænke mig, at i hvert fald, jeg skulle møde Claus i den her første runde kamp. Jeg kunne godt tænke sig, at Claus fik en rigtig god kamp, og bla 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 bla. Så siger jeg, ja, men det lyder da meget spændende. Så siger jeg så, og du ved, det var sådan, jeg tænkte dengang, så siger jeg bare, hvem skal så vinde? Det kommer i hvert fald lidt andet på, hvad jeg synes om ideen. Ikke? Så siger jeg, jamen, så kunne jeg godt tænke sig, at jeg gik videre til finalen. Men når jeg så kom til finalen, så gav jeg titelkampen, selve finalekampen, til Bo. Så Bo var fri for at have alle kampene, men kun kamp finalen mod Asbjørn. Okay. Jeg tænkte, what the fuck, ikke? Altså, så vinder jeg jo alle kampene, så tager jeg en gang til Asbjørn. Det er win-win for mig, det der. Så jeg bare, jamen, det synes jeg skulle være en fin idé. Ja, selvfølgelig. Ja, men altså, hvad fanden skal man sige, ikke? Ja, men det er jo det, man kan ikke sige så meget, vel? Altså. Nej. Så på det her show, der skal jeg så møde Claus Ries, og Asbjørn Ries skal så, han skulle møde en eller anden tysker, ja. som var kendt ud som en eller anden japaner. Jeg kan ikke engang huske, hvad fanden han hed. Okay. Virkelig, virkelig. Hvis du nogensinde vil se en dårlig kamp, så vil jeg ønske, at jeg havde den, fordi det var simpelthen det værste brud, jeg nogensinde har set. Ja, okay. Men ja. Men da vi så møder op til det her kære show, der kører jeg min bil op, og jeg har taget nogle, det var ikke mig, der skulle bruge dem, men jeg tror faktisk, ja, der var i hvert fald nogle wrestler, der skulle bruge nogle stole i en kamp. Ja. Og du ved, Asbjørn havde de her, de også har i WWE, de her jernstole, men han havde så bare sådan et stofsted på, så når man slog med dem, det gav ingen lyd, og du ved, det gjorde pisse ondt, fordi man egentlig bare blev jordet sådan en metalstol, ikke?
Så jeg sagde til Asbjørn, jamen prøv at høre, jeg har jo fundet ud af, du ved, gennem mig, at alle de her kampe, Maja Tang har lavet, jamen vi har de her store, vi kan købe, jeg tror vi købte dem i IKEA, du ved, til en 50 stykke. Ja. Jeg sagde, brug dog dem, de smadrer, og det ser voldeligt ud, og man kan bare daske til, du ved, der sker sgu ikke det helt store skade. Det præcis. Det. Så han har så sagt, jamen så køb lige sådan, jeg ved ikke, han har sagt et eller andet antal, 5-6 stykker med til mig af dem, kan du ikke tage dem med op, når du kommer? Så jeg sagde, ja, det. Og jeg kommer jo så derop, og den første, jeg møder, det er så Mr. Pay-Per-View, som så er skadet, som så skal stå dørmand, når alle de her publikum kommer. Ja. Og det første, Paul siger til mig, og vi kendte jo ikke hinanden eller noget, så siger han, bare lige vide, at jeg tror ikke, du skal regne med at vinde. Så kigger jeg bare på Paul og siger, jo, det har jeg fået at vide, jeg skal altid, det skal jeg. Ikke følge, hvad Asbjørn siger nu, du ved. Åh, nej. Det går, jeg tænker, det gider jeg lige ævlen, nu kørte det lige fint, ikke? Ja, jamen, præcis. Så jeg har jo taget de her stole med, og min kone på derværende tidspunkt er med igen. Hun var med til alle wrestling shows for første gang. Så siger jeg til hende her, tag lige stolen, den kan du godt lægge ud i bilen igen. Ja. Og så siger hun, jamen hvorfor? Så siger jeg, jamen altså, hvis han ikke overholder det, vi har aftalt, så kører vi hjem med det samme. Så, bare. Ja. Så hun går ud i bilen med stolen, og jeg kan godt fornemme, du ved, alle har fået at vide, jamen afgørelsen er blevet lavet om, og du ved, alle tænker, åh, åh. Det er jo sådan på at tænke, det er wrestling shows, når folk ikke vil have øjenkontakt, så ved du godt, der er et eller andet galt. Så kan man godt sådan tænke, ja, der ligger ja, et eller andet. Ja, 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 ja. Men der er ikke rigtig nogen, der tør at sige noget til en. Ah, nej, anden forhold, han turde så komme ind og sige til mig. Ikke, og det var så der, jeg ligesom så selv gav ham lidt respekt, ikke? Fordi igen, jeg kendte jo ikke Paul. Og, nej. Jamen, ja. Så kommer op, og jeg kan godt finde, at Asbjørn kommer heller ikke rigtig hen til mig. Jeg går bare rundt og hilser på folk. Ja, præcis. Bla, bla, bla. Jeg tænker, så længe jeg har fået noget at vide, jamen, så går jeg ud fra, at det er, som jeg hilser. Ja, ja, det kan man da heller ikke andet. Nej, lige pludselig. Og så lige pludselig siger Asbjørn, jeg har lige tænkt over det lidt, og jeg synes måske, at Claus han skal vinde. Så siger jeg, ja. Prøv lige at vente, Asbjørn siger. Lad os lige samle alle ind i omklædningsrummet, så kan du lige sige til mig der, så alle hører det. Så tror han sådan lidt, nej, det vidste han ikke, sagde, men altså, hvis du laver om i afgørelsen, så vil jeg gerne have, alle hører det, så der ikke er noget med, hvad der er blevet sagt, eller hvad der er blevet gjort. Og så siger han, nå, jamen, det kunne nok egentlig være en god nok idé. Claus kommer jo med ind, og Claus, han var jo ikke, altså, han var stadigvæk, jeg tror, han havde nok været, det ved jeg sgu ikke, 16, han var ikke andet end knejt, vel? Men altså, en stor, muskuløs knejt. Ja, altså, han var ikke andet end knejt. Det bliver han jo dømt for senere, men ja. Og så sidder vi os ind i omgangsrummet, og Esben siger, ja, man har tænkt lidt over den her turnering, og han synes jo ikke rigtigt, du ved. At, ja, altså Bo kunne jo altid få finalekampen, og det kunne han jo også, det skulle han jo heldig meget bade, ikke? Så han synes jo bare, at det gav mere mening, hvis Claus vandt, og så siger jeg så bare, ja, det er vi så nok lidt uenige i, Esbjørn, så jeg har det sådan, og så sagde jeg, kigger over på Claus, sagde jeg, Claus, jeg vil hellere gerne tale til dig på et tidspunkt, når du engang bliver lidt en voksen mand, sagde jeg, men lige nu, der er du ikke andet end knejderøv, jeg kan tæve enhver, der er i det her nærmest lokale, bare lige ved at sige, på en gang, hvis jeg har lyst. Og jeg har ikke tænkt mig at tage til en, der er, eller nu end bare. Nej. Og hvis det er sådan, det er, jamen, så kører jeg bare hjem. Og så rejste dem op, og så begyndte jeg bare at gå ud. Så jeg sagde, jamen, hvis det skulle være på den måde, jamen, så måtte jeg jo heller bare blive. Så kom jeg ind igen, og så var det. Okay. Så blev jeg ikke snakket mere om det. Så det var meget sjovt. Det var mit første opgør, og jeg er glad for, at jeg tog den offentligt, så alle hørte det. Ja. Det tror jeg faktisk, jeg har fået sådan. Ved, han har fået lidt badass respekt af dem, der hørte det, for der var ikke nogen, der turde sin skid til Asbjørn dengang. Nej, nej. Det var den eneste sådan lige ture, man har lidt om. Så jeg kunne jeg så ud, du ved, efter vi har haft det møde og sat op mig. Ja, ja. Min kone stod jo udenfor og ventede til ham, så hvad, kører vi eller hvad? Jeg sagde, nej, du kan godt hente stolen, det sagde jeg så bare. Det var meget sjovt. Sådan. Men Kim, hvad skete der så efter det show? For du sagde, det var det eneste show. Hvad gik der galt for Asbjørn? Jamen igen, så havde jeg jo jeg havde forventet lidt, det var Asbjørns hjemmebane, hjemmeby igen. Altså de shows, jeg havde haft for ham, der havde faktisk været rigtig, rigtig mange mennesker. Men det finder man jo så ud af, det er jo ikke noget, Asbjørn har arrangeret. Det her, det skulle han jo selv arrangere. Ah. Og hvad skal man sige? Altså det var en stor hal, flot hal, og setup'et var flot. Altså der var ikke så meget der. Altså det hele så egentlig fint ud, at sætte, hvad skal man sige, ja, på matchdagen. Men der kom bare ikke nogen tilskuere. Så siger jeg til Asbjørn, hvad fanden er der noget andet? Eller, ja, det kunne han altså ikke forstå. Så siger jeg,
hvordan har, altså, fordi nu havde jeg jo prøvet det sådan lidt, altså vi var godt klar over, vi havde et årligt wrestling show på skole, altså hvis vi ikke sådan ligesom kom ud med det, jamen så kom der jo heller ikke nogen. Nej. Det finder man jo hurtigt ud af. Ja, ja, det er det. Så, jamen, jeg satte jo den her plakat op i døren i torsdag. Okay. Så der kigger. Hænger sådan en lille af fire side, hvor der står wrestling show, den og den dato. Så siger, er det det eneste? Så siger, ja. Okay, så, jamen, så kommer der jo så altså ikke nogen. Så altså, der var, jeg tror, der var tre betalende tilskuere. Resten, det var sådan, hvad skal man sige, familie og venner af wrestlerne. Så det var nok sådan, ligesom den blev lige begravet af sig selv der, ikke? Ja, det må man da sige. Det var en hurtig ja. Debut og exit igen. Det må man sige. Men jeg havde faktisk en rigtig god kamp med Claus. Så altså, han kunne godt have blevet wrestler. Og en super sød ung mand på det tidspunkt. Jeg ved ikke, hvad han er længere, men på det tidspunkt, der var han rigtig, rigtig sød og flink. Og meget ydmyg altså, overfor. Gjorde alt, hvad der blev sagt i den wrestlingkamp. For mig, okay. Altså, der var ikke noget med, at han sagde, jamen, jeg skal give den, jeg skal den. Altså, det var bare sådan, jamen, jeg gør det. Altså. Så der er også super et flink talent, der er gået lidt tabt. Ja, det er der faktisk lidt, ja. Ja, han bliver nok ikke snakket så meget om. Fordi han nok, jamen, han har måske kun haft to wrestlingkampe, eller tre, eller ja. Eller. Jeg ved ikke, om han har haft nogen sådan rundt omkring med sin far, selvfølgelig. Men altså, sådan som jeg ved det, sådan som jeg har ved det, så har han kun haft, jeg ved, to eller sådan noget. Men Kim, det var jo ikke så. Det eneste. Altså, der er jo lidt tid endnu, til vi rammer blod, sved og springskaller. Hvad skete der i den mellemperiode frem til blod, sved og springskaller, hvis du skal prøve at tage nogle af de vigtigste ting jamen, frem? Nu er så ved at være lidt tættere på blod, sved og springskaller, fordi altså, efter alt det her, så alle dem, der var med oppe i Asbjørn, har jo så lært hinanden lidt at kende. Og det vil så sige mig, jeg siger jo til Tank, prøv at høre, der er så en masse, der laver wrestling rundt omkring. Vi prøver at få dem lidt med, når vi laver nogle af vores ting. Og Tank siger, de er ikke ret gode, og bla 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 bla. Siger, jamen prøv at høre, vi kan ikke. Altså på et eller andet tidspunkt bliver folk også træt af at se dig og mig hele tiden, ikke? Ja, og så, jamen, så ender det jo så med, når vi laver de her shows, så har vi lige pludselig i stedet for kun en eller to kampe, så kunne vi faktisk lave 3, 4, 5, 6 kampe nogle gange. Mm. Altså jeg vil så sige, kvaliteten var også meget svingende. Ja, ja. Men igen, jeg har det altså så. Man må også bare en gang imellem bare prøve at give den chancen. Ikke? Altså, det går jo, at vi ramte den røven med to. Jeg husker en gang faktisk ude i min, hvor jeg bor nu i Vellev, der blev booket til sådan en sommerfest. Ja. Og det var egentlig bare mig og Tank. Så tager vi Kim Ball og Christian Lindskjold med på det tidspunkt. Christian Lindskjold er egentlig nok bedre kendt som at være dommer i dansk wrestling. Han vil gerne være wrestler i starten, men var ikke. Ja. Jeg tror bare ikke, hans krop kunne sgu ikke holde til det simpelthen. Nej. Og ja, altså. Jeg vil sige, at publikum var meget, meget skeptisk over for wrestling, efter den kamp var færdig, fordi det var okay. Simpelthen forfærdeligt. Så der er meget, jeg sagde også bare til tænke, nu giver vi den altså bare fuld gas, så ellers kan jeg altså ikke vise mig i min hjem, eller min, den by, jeg bor i bagefter, hvis det her det er ligesom er standarden. Så. Nej, så må man jo. Ja, jamen, altså, det var mig selv, altså, jeg prøver at komme op og lave det, og det var ja. Lort, og så må man jo også bare, ja, så er det ikke det, vi gør næste gang. Præcis. Lige præcis. Men altså, der var jo sådan kære Daniel Grønå kontaktede mig, og Daniel Grønå havde jo faktisk også været nede at træne på Katrinebergskolen. Åh, okay. For at være wrestler i sin tid. Ja. Og han, ja, jeg ved sgu ikke igen, hvad rækkefølge han ringte til folk i, men han ringte i hvert fald til mig, du ved dengang, jamen, hvor er vi nødt til at dig med, fordi du er ligesom den, der er nødt til at, altså du er den eneste, der har prøvet lidt, jeg tænkte, ja, det er nok, du er nok, lige du har hørt, jeg siger, jeg turde sige Asbjørn i målet, ikke? Eller ja, altså, det er ligesom der, den lå, ikke? Ja, den ligger der. Ja, så sådan kære Daniel, han siger så, jamen, jeg har fået, ja, Viborg Kommune til at betale for den her ring, som jeg også sagde, blev det svært springskab. Ja, præcis. Og det er ligesom der, det hele starter stille og roligt op. Jeg tror, at jeg typisk 2003, 2004, deromkring på et eller andet tidspunkt, ja, okay. Hvor valgte det her op at køre, og vi forsøger at lave nogle træninger rundt omkring, der hvor de andre, ja. Jeg tager i hvert fald ud med en del steder og forsøger at træne med de andre og sådan noget, ligesom for at sige, jamen, prøver vi nødt til at lave noget sammen, hvis vi. Men igen, der var sådan meget med, som jeg også sagde, mange af dem gik jo meget op i deres træningskampe, og andre, de var sådan, jamen, de har aldrig lavet en træningskamp, de har bare lavet nogle kast på hinanden, og nogen har egentlig bare stået og råbt lidt af et spejl, og sådan. Så der var stor, du ved, blandt landhandel. Ja, der var stor forskel på, hvor folk ligesom bare hen i deres såkaldte wrestlingkarriere, som jo ikke engang var begyndt. Altså, meget tænke følte jo, at vi var wrestler på det tidspunkt lidt, ja. Ikke? Hvor vi følte, at de andre var jo totalt håbløse, ikke? Men havde det nu været i dag, og
jeg havde nede til Henker og Kæres, dengang sad jeg og tænkte, jamen, de er fandme også bare nogle folk. Ja, amatører, ikke? Altså, jo. Igen, det er jo lidt, hvor man lige selv står, hvad man synes om de andre. Absolut. Jo, jo, men det er det jo. Det er jo det, der er hele ideen med det, ikke? Det er, at man er jo forskellige steder. Man kan jo ikke forvente, at folk bare kan gå ind og levere prime time. Nej, og igen, skal man jo tænke på, at der er forskellige måder, man kan levere noget på, ikke? Og så jo, det er jo bare med at finde ud af, hvordan er det, du kan gøre det. Men altså, dengang der var det sådan mere, at man blev bare, du ved, jamen, vi er gerne en kamp, jamen, så ind, du ved, så må I jo, altså, noget lort, så får I bare at vide, at det er noget lort, ikke? Så ikke rigtig at vide, hvorfor det er lort, men altså. Nej, nej, præcis. Igen, altså, vi havde sgu nok heller ikke, altså, vi havde heller ikke selv forstand på det dengang. Vi troede bare, vi havde det. Ja, ja, men det er jo, det er jo også det vigtigste. Det er vigtigt med tiltro til egne evner. Ja, ja, lige præcis. Og igen, så tænkte man jo mere på ens egen kamp, eller holdt fuldt øje med de andres kampe. Fordi man tænkte bare, det skal bare være min, der er god. Jeg fuck alt andet lort. Ja, ja. Men altså, det er, men igen, hvis der har været fire kampe før dig, der er noget lort, jamen så, er ikke meget, så skal du i hvert fald kunne lave en rigtig, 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 rigtig god kamp, for at ligesom kan redde resten, ikke? Jo, der skal noget til. Men hvad skete der så efter, at Daniel Grønå begyndte at ringe rundt? Jamen, så fik han jo så samlet folk, og vi kunne jo faktisk se, jamen, der var faktisk mange. Altså, der var vi var jo nok 20 stykker eller sådan noget, når alt var samlet rundt, ikke? Der var fra Fyn, der var fra, jamen, det ved jeg ikke, Aalborg, Aarhus, ja, et par stykker over fra Sjælland, og du ved, sådan lidt rundt omkring. Jeg kan ikke huske, hvor alle folk kom fra. Silkeborg var der også en, der også trænet lidt oppe i Esbjerg og sådan noget. Ja. Så der var sådan lidt blandet landhandel rundt omkring. Så han fik også samlet den her, så vi lavede en forening, og vi fik ringen på plads, og vi begyndte at lave lidt, igen, hvad vi tænkte, store shows, ikke? Jo. Og så lige pludselig, så er det jo så, at DR har kontaktet Daniel, fordi, jamen, de må jo se det, eller høre det eller andet med, at der er wrestling i Danmark. Ja, jamen, sikkert. Hvad fanden er det? Hvad er det? Ja. De er fuldkommen åndsvage, de der videre, ikke? Men det er jo også det, det er jo den her historie, Kim, jeg netop, hvor at vi, man kan sige, vi er jo ved vejs ende nu, ikke? Altså, det er jo også det, jeg synes, der er vigtigt, at vi får frem her, at vi får fortalt de her historier. Hvad er det egentlig, der ligger bag ved det? Fordi mange kender jo bare Blod, Sved og Springskaller som en kultserie, hvor der er en, man kan sige, dansk reality-tv på en eller anden måde i sin spæde start. Ja, hvor folk var i tvivl om, det var skuespillere, der var med, eller hvad det præcis. Var. Præcis. Jo, jo. Og egentlig for at give dem et indblik i dansk wrestling, og ikke bare alt det, vi gerne vil sidde og snakke om WWE, fordi det vil vi også helt sikkert gerne, men at vi også fortæller det hårde arbejde, der ligger bag det, og hvad det er, der kommer før Blod, Sved og Springskaller. Det er i hvert fald den historie, jeg synes, der er vigtig, at vi har fået fortalt nu, i hvert fald fra dit perspektiv. Og det er jo også lige præcis. Det, man kan sige igen, vi stadigvæk gerne jo også vil høre fra andre. Vi har jo, tænker jeg i hvert fald, at vi skal have fat i folkene bag CCW på et tidspunkt og høre deres historie. Og også gerne Body Slam, dem vil vi også rigtig gerne have med, fordi det er jo vigtigt for os, selvom man kan sige, altså, der jeg ved jo faktisk, at de kære brødre, der ejer Bollestaden, var faktisk to af de tre, der betalte for det wrestling show op ved Asbjørn. Okay. Så der var de i hvert fald allerede med som tilskuer. Fantastisk, fantastisk. Og så der er han lille nogle gange, ikke? Jo, ja. det er der. Det, den historie vil vi egentlig også gerne have frem, når de er klar til at fortælle den, hvis de har lyst til at fortælle den på det her show. Vi kan høre, hvad det ville være sjovt at høre. Ja, absolut. Det vil vi rigtig, rigtig gerne. Men Kim, tak for du brugt, kan man sige, din tid på vores egen, i vores podcast, og for fortalt en rigtig, rigtig spændende historie om dansk wrestling, spæde start og Esbjørn Riis, som mange kender. Tak for den her gang, og en ting, vi godt lige vil slutte af med, vi bør egentlig snart få det lagt ind i starten, det bliver jeg simpelthen snart nødt til at lære mig selv at få sagt det. Det er, vi vil godt opfordre alle til at gå ind og følge vores podcast på diverse medier, enten på Apple Podcast, på Spotify, Pocket Cast, Google Podcast eller Podimo. Sørg for at anmelde os, følg den, rate vores show, download, hvad I nu kan, og få delt de opslag, vi nogle gange laver på diverse sociale medier. Tak for den her gang, og husk at få set Dansk Wrestling Live. Vi har brug for jeres støtte.